Når man er bidt af en gal båd, enten sejlbåd, motorbåd eller andet, ja, så gælder det om at komme ud og sejle så meget som muligt. Sommeren i år har ikke været den bedste, men man er derude, når man har tid, og solen titter en lille smule frem. Nu har jeg ikke en ret stor båd, så jeg kan ikke komme længere end ligesom lokalområdet, Københavns Havn, Øresund, Ven, Flakfortet, Helsingør osv. langs kysten. Men har man en stor båd, så kan man komme meget længere rundt omkring og opleve en masse interessante ting. Det kunne jeg også godt tænke mig at gøre, så derfor har jeg i dag valgt at tage båden på traileren bag ved bilen en tur op til Norge, fordi jeg vil opleve Oslofjorden, jeg vil opleve Oslo, jeg vil opleve Skærgården, Drøbak og meget andet. Velkommen til bodogfritid.dk, Oslofjorden. Jeg synes, det kunne være sjovt at fortælle lidt om, hvordan jeg kom på ideen. Det kunne være rart at tage sin båd med, som jeg har sagt før. Og så skulle jeg finde et hotel, hvor man kunne ligge lige i nærheden af hotellet med sin båd. Jeg gik ind på Google på nettet og søgte under Hoteller Oslo. Og kom så frem til nogle forskellige, der lå langs med kysten. Og det bedste, jeg fandt frem til, det var et, der hed Rainbow Oslofjord, som programmet også hedder Oslofjord. Det lå nemlig lige ned til vandet og lige et område, hvor der er en masse skærgård og rigtig, rigtig smukt at sejle rundt. Så jeg tog kontakt til dem og fik et dobbeltværelse, to personer, rimeligt. Det er faktisk under 4.000 kroner her om sommeren. Der er ikke så meget forretningsfolk, der benytter hotellet om sommeren, så derfor er priserne rimelige. Så jeg glæder mig til at komme derop og opleve det, men ikke mindst en dejlig sejltur op til Oslo her i aften. Tak skal du have. Jeg kom fra Danmark, ja. Og jeg har bestilt rum, og så har jeg en båd med bag bilen. Og så jeg fik besked på, at der var et sted, man kunne ligge her i nærheden med båden. Ja, men det stemmer. Vi har et sted, hvor du kan have båten din, men da skal jeg ringe til vagtmesteren, så kan han fortælle hvor du skal sætte båten. Hej, hej. Hej, hej. Hvor er det? Dere tager bare, så følger vejen bortover her. 200 meter til højre, under motorvejen, til venstre. Er det inde i Sandvika? Ja. Ja. Til venstre, og ved kommunebrygget, Moloen der, der ligger en politibåt. Rett ved siden av den, så går det an å rygge ned med tilhenger, ja. Og ut med båten. Ja. Så følger du bare kysten sørover. Mot syd, ja. Ja, ser du hotellet, så er det inn der skal jeg stå og vente på dere der. Så står du og venter der. Mm. Takk skal du ha. Bare hyggelig. Jeg går ned med det samme. Ja. Takk. Ja, så fik vi båden i vandet og sejler sydpå. Og så må vi se, om vi kan finde den kajplads, vi har fået tildelt hen ved hotellet. Det bliver jo ret spændende, men selve området er jo meget, meget lækkert herinde ved Sandvika. Der skulle være en masse øer og stille vand, så hvis det blæser meget ude i fjorden, så kan man jo sejle rundt her. Så det bliver rigtig spændende at se på lige om lidt, når vi har fundet vores hamrende plads. Det må da være hotellet derinde, men det er der også. Så må det være derinde ved bådene. Vi prøver lige at sejle ind. Nå, der står også Rainbow Oslofjord der. Hej Bente. Tager du lige imod? Vi fik pakket ud, fik noget godt at spise, og så var det ellers tid til at komme ud og se Skærgården og ind og se Oslo. Vi skal sejle igennem et stykke mellem alle de her øer uden for Sandvika, Asker og Bærum Kommune, hvor vi sejler en 20 minutter for at komme ud til selve fjorden. Og her på øen til højre for eksempel, den man kan se lige foran,
Den hedder Næsøen, og det er ligesom Vedbæk og Rungsted nord for København, eller tilsvarende dyre steder, hvor alle dem, der har lidt mere end alle os andre, de bor. Villaerne, ja, de kommer jo går vel fra en 5 millioner op efter, og den villa, der lige foran her, der ved jeg, at for en del år siden, så fortalte de guidede ture altid, at heroppe, der boede, eller bor Wenche Myhre, den norske sangerinde. Og det er jo en meget pæn adresse lige ned til vandet. Så lidt længere henne, så kommer der en kabelfærge, for dem, der bor på den ø længere ude, de skal ligesom dreje sådan en håndtag for at komme over til deres ø. Og der skal man passe på, hvis færgen lige er på tværs. Det er sådan en lille en, man lige kan have en cykel med, og så er 4-5 mennesker. Det er faktisk ikke så svært at sejle i Oslofjorden, fordi de fleste skær og undervandsskær, de er afmærket med sådan en stang, der bor ned i fjeldet eller i skæret. Og så sidder der en plade op på toppen, der siger, at man skal sejle til styrbord eller til bagbord for den. Og det er jo rimelig let at forstå. Det er ikke noget med østbøjer og vestbøjer og sådan. Der er et skær. Værsgo, sejl til den rigtige side. Lige inden vi kommer ind til Oslo, så kommer vi forbi halvøen Bygdø, hvor man kan se Søfartsmuseet og den store, høje, trekantede bygning. Det er Fremmuseet. Det er det skib, der blev bygget i 1892, som Fridtjof Nansen og Roald Amundsen og Otto Sverdrup tog på togter med op til Nordpolen osv. Bag ved Fremmuseet, man kan ikke se dem, der ligger Kon-Tiki-museet. Kon-Tiki-museet er det museum, der viser Kon-Tiki, som Thor Heyerdahl tog på ekspedition med i 1947, og også sivbåden Ra, som man sejlede med i 1970. Ser man mere til styrbord, så kan man se op på Holmenkollåsen, Holmenkollhoppet og Tryvandstårnet. Så er vi på vej ind mod Oslo. Rådhuset i baggrunden i centrum af havnen. Lige lidt til bagbord, der har vi noget, der hedder Herbern Marina, hvor vi kan lægge båden og så gå i land og opleve Oslo. Vi skal også huske vores konkurrence. I dag gælder det 3 billetter til Norge. Eller det vil sige 6, for det er 2 personer hver billet. Med DFDS sviptur til Norge. I skal simpelthen bare skrive, hvad hedder den borg eller den fæstning, der skød Blücher ned den 9. april 1940. Borgen ligger ude i Oslofjorden en time sejlads sydpå. Skriv det til konkurrencen@bodogfritid.dk, hvis det er e-mail, og på brev og post til postboks 1611 27 20 Vandløse, og mærk kuverten konkurrencen. Over til styrbord, der kan man se det gamle slot, Akershus. Det er dateret helt tilbage til 1199. I 1592 blev det ombygget af Christian den 4., som også lavede fæstningen ude i Oslofjorden. Og det var, der blev så opbygget om til renæssanceslot. En rigtig flot ting at se her i Oslo. Hvis danskere kommer til Norge med deres båd, hvad skal de se i Oslo? Ja, eftersom de har varit på sjön så är det grejt att gå i land. Och då går man någon 100 meter upp och så tar man lokaltricken upp till Holmenkollen. Lokaltransport klättrar upp i Holmenkolltornet och så får man en översikt över hela Oslo. Så när man fått den så kan man dra ner igen och så plockar man ut små rosiner. För exempel Vigelandsparken med sina rara, fantastiska statyer av Vigeland. Så kan man rusla ner på Karl Johan, gamla svenska kongens gata, och ta en pils, en bayer, ett land. Och så går man tillbaka, icke till sin båt, men man tar Bygdøyfärjan. Och så ruslar man ut på vannet igen, bort till Frammuseet, Vikingskipmuseet, så får man ju sin sans för sjö koblet igen. Jamen lad os tage den svenske turist på ordet og se alle de smukke seværdigheder i Oslo. På vej op til Holmenkollbanen nyder vi lige livet på Aker Brygge med de mange butikker og restauranter samt miljøet omkring Rådhuset og Nationalteatret.
5 minutter fra havnen, lige bag ved Nationalteatret, ligger Nationalteatret station. Og det er her, man tager trikken eller T-banen op til Vigelandsparken og videre op til Holmenkollen og Frognerseteren. Og det vil vi gøre nu. Så det var en dejlig tur ind til Oslo. Nu er det blevet aften. Op på hotellet, slap af, få noget godt at spise og spabad, for vandet er jo stadigvæk lidt for koldt til at bade i. Indtrykkene er mange, og man kan ikke nå alt på en dag. Men heldigvis havde vi også 5 dage på hotellet i Sandvika. Det ser egentlig mærkeligt ud, det der over med alt det, der glitrer i fjellet. Skal vi ind og kigge? Jamen, det kan vi egentlig godt gøre, for så kan vi lige vise, hvordan man kan få tøj med anker her i fjorden, så man ligger safe. Nu skal vi lige finde et sted at lægge til, og så skal jeg ankeret ud. Der er meget dybt her. Æggeløg siger 14 meter, og så meget ankerkæde skal vi jo ikke have ud, men sådan en 2-3 bådlængde før land, så kaster jeg ankeret. Og så er vi heldige, at der er noget at binde fast i op på fjellet, kan jeg se der. For ellers så skulle jeg have haft banket en kile ned i en fjeldsprække. Det kan man købe overalt her i Norge. Så har man en hammer og så sådan en stålpløk, man banker ned i en sprække. Og så kan man få tøjet fint herinde. Jeg må hellere lige gøre ankeret klar. Sådan. Så skal jeg lige have den der op der. Og armen ud til siden der. Sådan. Så er det klar. Så plopper jeg det lige ned her. Og de første 5 meter, det er kæde, og så kommer snoren. Og her er der 8 meter dybt. Så er den nede på bunden. Og så er der om at holde fast i snoren til ankeret, samtidig med at man sejler langsomt ind. Og så er der nok snor, det har jeg. Så stopper jeg op der, og så kan jeg jo bremse med snoren. Ja, tager du imod? Det er godt, Bente. Og så op og binde fast der, så jeg lige kan stramme den rigtig, i den rigtige længde her. Så kan vi se anker. Tåret går helt ned til bunden dernede med kæden og det hele. Og man har altid selvfølgelig husket at bunde fast i den anden ende, ned i ankerbrønden. Der er den bundet fast, så man ikke lige kommer til at slippe det hele ud. Nu ligger båden godt forankret der, og jeg er lige gået i land for at tjekke, hvad der ellers findes af ting og sager her. Jeg kan godt lide fjeld, og her i Norge, der er der rødt fjeld, og hvidt fjeld, og gråt fjeld, og nu vil jeg bare lige se, hvad det var for noget, der var derhenne. De der mærkelige ting, der skinnede i kysten. I skal lige se, jeg har fundet ud af, hvad det er, der glimter. Og det er sådan en speciel type fjeld. Altså, man kan faktisk fornemme det med... Det er det, man brugte i gamle dage i kakkelovnsglas, da man ikke havde glas. Sådan noget marieglas eller feldspat, tror jeg, der er nogen, der kalder det. Det er sådan meget tynde stykker fjeld, som man kan se igennem. Og der er masser af det. Hele stranden er fyldt med det. Så der må, man kan se, at man kan dele det sådan her i små stykker. Så der må have været en eller anden form for plads, hvor man ligesom har taget det her ud af.
Og så er der sådan noget hvidt fjeld, eller helt fuldkommen hvidt, ligesom marmor. Det ser faktisk meget flot ud. Men lad os gå lidt videre og kigge. Det ser ud som om, det bare er væltet ud over her, alt det her, vi har brudt i gamle dage. Så lad os lige gå op og kigge en gang. Prøv lige en gang at komme med her. Se, der er hul inde i bjerget herovre. Så det kan være, at det har noget med det at gøre, at man måske har en mine der eller et eller andet. Ej, det er helt vildt. Kom ind engang. Oj. Nej. Jeg ved, hvor mange mennesker, der har været her før også. Koldt herinde, men åbenbart ser det ud som om, at taget i grotten eller i minen her falder ned midt i det her store system her. Men lad os gå ned og kigge, hvordan det ser ud dernede. Bare følg med her. Det er helt utroligt smukt, og ekkoet der er herinde, og så kan man se ned igennem vandet. Der er godt nok nogen, der har smidt noget grene og ting og sager ned, men prøv lige engang at se de her formationer. Det er ligesom at gå i sådan en grotte. Nede i Spanien. Vandet, kan jeg love jer for, det er iskoldt. Det er noget helt andet end ude i fjorden. Jeg vil tro, det er 6-7 grader. Det er rigtig, rigtig koldt. Så jeg skal ikke ud i bad her. Men lad os gå videre op og kigge. Men prøv lige at nyde en gang, hvordan folk har arbejdet og knoklet og gravet herinde. Med hakke og mejsel og hvad ved jeg. Det er fascinerende. Men det har åbenbart været sådan her i lang tid, for man kan tydeligt se træer, og det hele, de vokser jo hernede i bunden. Det vil sige, at det er styrtet ned, og der er begyndt at gro en masse. Og så er der høje træer, så det må være lang tid, for de her træer, der står hernede, de er jo mindst 50-60 år gamle. Det er hvilken vej, kan vi gå her? Det her, det er altså bare vildt spændende. Prøv lige at komme og nyde det her. Der er endnu grotte gange hernede. Hold da op. Hallo? Er der nogen? Er der en norsk bjørn derinde, der sover i vinterhi? Øj, den lyser ikke noget, den her. Det er vildt, det her. Bælt ravne mørkt. Og så er der ikke engang nogen guide. Jeg kan se lys forud, så bare følg med, vi gør det her. Bare hvis der er vand. Den bliver nok lidt våde. Jeg ved, hvor vi kommer op her, når vi kommer op i. Ja, så er der meget bløret her. Så skal I gå herude i venstre side. Der er nogle sten, der skal lige lys for jer. Nogle pinde og nogle sten. Og så holder jeg ind til venstre side. Nu er det så bare spændende, om vi kan komme op her. Det er helt vildt det her. Jeg havde sgu ret regnet med at have gjort sådan noget, men det er sjovt. Lad os prøve at komme op. Lad bare følge med dig. Hullet er stort nok. Ej, det er vildt det her. Hold op. Tænk engang. 15-20 meter ind i grotten. Så er vi ude igen, og vi er faktisk ude igen i vandet. Vi så bare ikke det her hul, da vi kom gående først. Nå, med det sådan ting, jeg siger, der er bare pragtfuld at opleve. Lad os gå tilbage til båden, få ankeret op, og så sejle videre. Nu tager jeg lige tovet af, og trækker så ankeret op. Men vi skal lige ud der, hvor det ligger. Og så helst lidt længere ud, for så er det nemmere at trække op. Og der kunne jeg godt starte motoren. Og så bare bakke lidt derudad.
jeg tager lige op i hullet med det samme her, så er det sådan. Jamen, det kommer lige så fint. Vi er allerede ude, hvor det ligger godt. Så kan man lige have det meste af tangen af. Og helst ikke en brandmand op. Der ligger en kæmpe brandmand hernede. Ja, det er nok ikke til at se. Men hvis jeg får dit dumme fehår med op på den brandmand der. Sådan. Så kigger man lige, er der noget skidt på? Det er der ikke. Så klapper vi den sammen. Men der var der nogen brandmandshår der, kan jeg se. Der er der nogen travler. I kan se det her. Hænger der. Og de kan godt brænde. Temperaturen i vandet er nok omkring 16-17 grader, så det er ikke lige badevand. Og, men brandmændene, de elsker temperaturen der omkring 16-17 grader. Når det bliver for varmt, så går de ned på bunden, og så kan vi bade. Men der er brandmænd over det hele med 10 meters mellemrum, så det er ikke lige det bedste. Vi sejler videre. Lige midt ude i Oslofjorden har vi på vejen mødt en dansk båd, og det er jo dejligt at se. Jeg kan godt tænke mig at spørge dig, hvad er det, I som familie gerne vil opleve, når I tager en tur op i Oslofjorden? Det er jo den pragtfulde natur. Der er vidunderlig natur, som man kan se her. Mange spændende små havne, man kan gå ind og besøge. Og venlige mennesker. Er der nogen havn, du vil anbefale? Fordi nu er jeg lige kommet, så jeg kan godt tænke mig at vide, ligesom, hvad er bedst. Der er mange hyggelige havne. Horten er hyggelig, Soen er hyggelig, Drøbak er hyggelig. Der er utrolig mange. Vi har tænkt os ud til Drøbak nogen af dem. Ja, det kan jeg stærkt anbefale. Er det ellers nemt at lægge til forskellige steder, når man kommer med som en dansk sejlbåd i den størrelse, du har? Ja, der er altid imødekommenhed, så det er ingen problem. Jeg kan se, der står Kastrup bagpå. Ja. Har du sejlet helt fra Kastrup? Ja, den er blevet sejlet op fra Kastrup. Hvor lang tid tager det at sejle heroppe? Det tog os en lille uge. Okay. Ja. Vi skal have en fortsat god tur. Ja, tak for det. Hvor er på vej indad? Indad, ja. Godt. Ja. Tak skal I have. Ja, velkommen. Nu er vi lige kommet igennem Askholmen her, midt ude i Oslofjorden. Og hernede under mig, der er en 40-50 meter dybt. Og lige her langs med, lagde kaptajnen krigsskibet Blücher den 9. april 1940, hvor de prøvede at komme ind igennem med hele armada af tyske skibe ind forbi Oscarsborg, og så stoppede de skibet ude ved Oscarsborg ved at skyde det i sænk. Så kunne de sejle den her sømil nordover, men satte den ned her på bunden, og den er nede på en 50-90 meters dyb, og der er en masse 100 tyskere, der gik tabt der. Men lad os sejle ud forbi Oscarsborg, så kan vi jo se lidt mere. Inden vi besøger Drøbak, som den danske sejler rådede os til, tog vi lige en tur til Oscarsborg. Der i år er blevet åbnet for offentligheden, da marinen ikke længere holder til på fæstningen mere. Oscarsborg fæstning ligger på Kageholmene, som ligger midt i Oslofjorden. Og den 9. april, der var der en oberst herude, der hed oberst Birger Eriksen, og så var der en 40-50 mand. Der var ikke ret mange, man skulle spare på mandskabet, og man havde ikke rigtig regnet med, at man brugte det til noget. Selvom det her sted er bygget af Christian den 4. for mange hundrede år siden. Og det har aldrig rigtig været brugt. Men så hørte man altså fra Danmark og senere ud fra Færd og Fyr, at der kom en masse tyske skibe op der den 8. april om aftenen. Og 23.30 havde man stadigvæk ikke fået så mange nøjagtige beskeder, men lige lidt over midnat, så kom der besked om, at nu er de på vej ind igennem fjorden, og der var kampe ude i den ydre Oslofjord, hvor de skød fra andre fort. Da de så kom herind, ja, så stod Birger Eriksen med sine 24 mand, som var ret nye. De har kun været her en uge eller 14 dage, menig besætning til kanoner osv. Og de to kanoner, der her bagved, Moses og Aaron, de blev bemandet. Når så skibene kom ind, det var Blücher, den store krydser, og bagefter den Dresden og Emden. Når de kom ind igennem fjorden, ja, så begyndte man at beskyde krydserne. Og man ramte den godt nok, men ikke nok til, at den sank. Så derfor blev der givet ordre om, at senere hen på den nordlige Kageholm, at der blev skudt undervandstorpedoer ud. De havde 9 tilbage af dem. Og der blev så skudt 2 ud mod Blücher, og kort tid efter så gik den i brand og begyndte at synke. Og sank altså hen ved Askholmene, som vi så lige før.
Men i det hele taget, så er det lidt af et fæstningsværk, og man må sige, at nordmændene har gjort meget for at stoppe tyskernes invasion i 2. verdenskrig. For de kom bare brølende ind, og de skulle ikke tro, at man bare lige kunne sådan tage for sig af retterne. Hvis man ser ud over vandet her over fjorden, så kan man se over til Drøbak. Og hvis man så ser på vandet til bagbord eller venstre, så kan man se, at der er mere bølger. Over på højre side, der er ikke nogen. Fordi man byggede nemlig en undervandsdæmning fra 140 meter dyb hele vejen op til en halv til en meter under overfladen. Så man kan altså ikke med store skibe sejle den vej styrbord om Oscarsborg. Man skal sejle den her vej, og derfor kunne kanonerne og torpedoerne nøjes med at ramme til den side. Man kunne simpelthen ikke komme den her vej ind. Og den er ikke fjernet den dag i dag. Man taler om det for at få bedre gennemløb i fjorden, men den er ikke fjernet. Man kan kun sejle igennem småbåde hernede. Men lad os sejle videre over til Drøbak og vise en by, som er lidt af besøg værd. Det var lidt af en oplevelse, som jeg kun kan anbefale. Så er vi kommet til Drøbak, en af de mange små, rigtig hyggelige byer langs Oslofjorden. Og vi kan prøve at gå ind i havnen og så se lidt nærmere på byen og hvad den har at tilbyde. Drøbak ligger ca. 35-36 km syd for Oslo, ude i Oslofjorden. Man kommer forbi, når man har sejlet en time med færgen. Man kan også sejle ud med båden. Vi har brugt en 3 kvarter. Der er ca. 20 sømil ud til Drøbak fra Oslo. Vi står her på torvet, hvor der er en helt speciel stemning. Drøbak er som en sørlandsidyl. Sørland er det sydlige Norge, det kalder man for Sørlandet. Og der er der en masse små huse og masser af blomster og en helt speciel stemning, som man bare skal opleve. Der bor en del danskere her i Drøbak, og jeg synes, at hvis ikke man har været her før, så skal man opleve det. Både Drøbak og den by, der ligger 20-30 km længere syd, der hedder Son, det er virkelig nogle perler at kigge på. Men en af de ting, der er unikt for Drøbak, det er deres nissehus. De kalder byen for Nissebyen, og det er der, nissen bor. Og når man kommer ind i byen, så kan man se på vejskilten, at her, der skal man passe på, der er nisser. Så vi kunne lige tage en kig ind i nissehuset, og så ellers se lidt på resten af byen, som er meget smuk. Afrunder vi her fra Drøbak og sejler ind af Oslofjorden igen ind mod hotellet og Sandvika. Vi sejler så ind på vestsiden af fjorden over på den anden side og den vej ind. Vi skal også have fyldt benzin på vejen tilbage. Men nyd lige billedet ud over fjorden og Oscarsborg i baggrunden, hvor vi lige var. Og kommer man herop med sin båd eller sejler herop, så kan man gøre ligesom nordmændene gør. De lægger sig simpelthen bare i weekender og i ferier lige op ad et lille bjerg eller en lille holme og fortøjer på klipperne med fenter imellem. Og der er masser af skønne små bugter og vige, hvor man bare kan ligge og hygge sig. Prøv lige at se, hvor de hygger sig med grill og det hele. Nu forstår man måske bedre. Her er der 5 meter dybt lige nede under os, selvom vi har bjerget lige ind til venstre. En hver båd har jo selvfølgelig brug for benzin, når man sejler med motor. Man kunne have taget en sejlbåd, men den drikker lidt. Det er jo ikke en firetakter, som man normalt siger, at den der er meget billig at sejle med, men vi skal have en del benzin på sådan en her. Der er en indbordstank på 60 liter, og der kan man sejle i 4 timer eller sådan noget. Men det er dyrt. Nu sejler vi så langs vestsiden af Oslofjorden
ind mod byen, og der er mange, mange skønne steder her langs med. Prøv bare at se de gule huse deroppe. Det er sådan et typisk schweizerhus. Og så har folk egen havn og badeplads, og det ser rigtig lækkert ud. Og dem er der mange, mange af. Det er nogle rigtige perler. Så er vi på vej tilbage igen til Danmark efter 6 skønne dage her i Oslofjorden. Ombord på DFDS, bilen og båden står nede på dækket. Og bag os, ja, der har vi grotten, vi besøgte. Jeg håber, det har givet jer inspiration til at opleve det samme en dag. Det har i hvert fald været rigtig dejligt. Husk vores konkurrence. Hvad var det, borgen hed, der ligger ude i Oslofjorden? Skriv det til os på e-mail. konkurrencen@bodogfritid.dk eller på et brevkort eller et brev til konkurrencen. Postboks 1611 2720 Vanløse. Nyd nu naturen. Nyd bjergene i baggrunden på vej ud af fjorden. Jeg håber, I kigger med næste gang, vi sender Båd og Fritid. Tak for nu herfra DK4.